Distributionen for videorapporten er først vores formål, så teori, apparatur, opstilling, udførelse, resultater, databehandling, fejlkilder og forbedringsforslag, konklusion og perspektivering. Formålet med dette forsøg er at bestemme Plancks konstant. Ja, selve dioden den er opbygget af, ja, som tegning. Man kan se på tegningen her, et valensbånd, grænselag og en ledningsbånd. Og ved ledningsbånd kan man finde elektronerne, og ved valensbånd de positive huller. Når man så sætter strømmen i lederretning for dioden, så vil pluspolen her skyde ind til plushullerne, og de vil jo så frastøde hinanden, hvilket betyder, at de vil skubbe de positive huller ind i grænselaget. Og det samme vil det ved den negative pol, at negativ, de vil frastøde hinanden, så de vil også skyde hinanden ind i grænselaget. Og når de positive huller og elektronerne mødes ind i grænselaget, så vil de jo så rekombineres, fordi plus minus vil give neutral. Så det vil ske en rekombination, hvor der så vil afgives noget energi, og det energi, det vil så sendes ved fotoner. I opgavebeskrivelsen ses det, at aktiveringsspændingen kan beregnes ud fra følgende formel. I det følgende afsnit vil vi udlede formlen og vise, hvorfor at den netop gælder. Kigger vi på udledningen af formlen for aktiveringsspændingen, så skal vi igennem en hel del trin inden. Og det første det er, at vi kigger på, hvad Planck-konstanten egentlig er for en størrelse. Vi ved, at energien af en foton, det svarer til Planck-konstanten gange med en frekvens. Hvis vi så isolerer Planck-konstanten i det her udtryk, så får vi så, at H er lige med energien af fotonen divideret med frekvensen. Det vil sige, at Planck-konstanten det er proportionalitetsfaktoren mellem, altså for det proportionelle forhold mellem energien af fotonen og frekvensen. Går vi så videre og kigger på den størrelse, som vi ligesom skal udlede en formel for, altså aktiveringsspændingen, så ser vi, at den kan beskrives således. Så UA, aktiveringsspændingen, er lige med energien af en foton, divideret med en elementarladning, plus et energitab over en elementarladning. Sådan. Grunden til, at det her op, det gælder, det har vi fra en anden formel, som lyder, at E, altså en tilfældig energi, det svarer til en spænding gange med en ladning. Og hvis vi så isolerer U i det her udtryk, det gør vi bare ved at dividere med Q, så får vi, at U er lige med E over Q. Sådan. Og hvis det her udtryk, det er stort set det samme som det, der er herovre, bare med andre symboler. U-spændingen, det er aktiveringsspændingen. E, altså energien, det er energien for fotonen. Og E, det er en elementarladning. Og Q, det er netop også symbolet for en ladning. Det her led, som så er ekstra, det er fordi, at der sker et energitab i p-overgangen, som vi så går ud fra et konstant for alle dioderne. Så derfor så siger vi så, at det bliver et konstant led. Nu mangler vi egentlig kun en ting, og det er at definere størrelsen, altså energien af fotonen, hvordan den kan beskrives. Og det kan den, hvis vi skriver det her, at energien af fotonen, det er lige med Plancks konstant gange med lysets hastighed i vakuum divideret
divideret med divideret med lambda, bølgelængden. Og hvis vi så tager det her udtryk herover, hvor vi så erstatter e foton med det udtryk, som vi lige har sagt, så har vi, at UA e foton, som er det her, H gange med C over lambda, det er så bare e foton, det skal divideres med den særladningen plus det konstante led for energitabet. Det ligner ikke helt den formel, som vi vender frem til, men hvis vi omskriver det her led, så kan det omskrives sådan, at vi har H gange med C over E gange med 1 over lambda plus energitabet over en elementarladning. Til forsøget skal der bruges en spændingsforsyning, et voltmeter, et ampermeter, et potentiometer, lysdioder og et spektrofometer. Ja, og forsøgets opstilling ser så således ud, hvor du har en spændingsforsyning, en potentiometer, et ampermeter og et voltmeter plus en diode. Og det første, det du gør, det er at sætte ampermeteret i serieforbindelse, derfor sætter du så voltmeteret i parallelforbindelse. Og det første, vi gjorde, efter vi havde opstillet forsøget, det var, at vi åbnede Logo Pro og satte strømstyrken op ad y-aksen og spændingen hen ad x-aksen. De punkter, som vi så tog vi et vist antal målepunkter, og de så cirka sådan her ud. Vi foretog så linjer og regression på de punkter, og fik så, at skæringen med x-aksen, det var aktiveringsspændingen. Så det her punkt, det svarer til aktiveringsspændingen for den givne diode. Da vi så har fundet aktiveringsspændingen, så målte vi så lysintensiteten for dioden, og fik et spektrum, som så cirka sådan her ud, hvor vi har intensiteten over y-aksen, og vi har bølgelængden hen ad x-aksen. Så brugte vi så logopro til at finde midten af spektrummet, altså der, hvor intensiteten var højst, aflæser bølgelængden her på x-aksen. Det benyttede vi så til at lave en ny graf, hvor vi havde aktiveringsspændingen op ad y-aksen og 1 over lambda på x-aksen. Der så vi så, at der var en lineær sammenhæng, hvor at hældningen det svarede til h gange med c over e, altså det led, som vi har her. Det kunne vi også kalde A, og det er det, vi har gjort hernede. Og hvis vi så isolerer for Planck-konstanten, så kan den så udtrykkes som E gange med A, altså hældningen, over C. Og igen, lige for at forklare, hvorfor det, ja, der er tale om en lineær sammenhæng, så kan UA skrives som Fx lige med. Det er det så hældningen, 1 over lambda. Det er så vores uafhængige variabel, så den kan vi bare kalde for x. E-tab over e, det definerer vi som en konstant, som er den samme for alle dioder. Så det bliver bare en konstant b. Og der ser vi så, at det er forskriften for en lineær sammenhæng, altså f af x er lige med ax plus b. Aktiveringsspændingen aflæses ud fra grafen på billedet. Den aflæses der, hvor at regressionen skærer x-aksen. Det har vi gjort for samtlige dioder og indsat i en tabel. I dette spektrum har vi aflæst bølgelængden, der hvor den vertikale streg ligesom går ned i midten af den højeste intensitet. Det har vi gjort for samtlige spektre og også indsat i en tabel.
Tabellen for samtlige af de opsamlede data ser altså således ud. Ved at indsætte 1 over lambda som min x-værdier og aktiveringsspænding som min y-værdier, foretager jeg lineær regression og får følgende graf. Grafens hældning er altså h gange med c over elementarladningen. På denne graf har vi medtaget den grønne diode, hvilket giver en stor afvigelse i resultatet uden. Det ser vi nærmere på i fejlkilder. Vi definerer nu hældningen som a, og bruger Mabels funktion solve til at isolere Planck-konstanten. Efter vi har fået den værdi, beregner vi den relative afvigelse, og får altså, at den afviger med 31,65%, altså ikke et resultat, som er særlig godt. I dette eksempel har vi ikke medregnet den grønne diode, men fremgangsmåden er ellers den helt samme, og det viser sig, at vi nu kun får en afvigelse på 14,04%. Hvorfor det gælder, ser vi nu nærmere på. Kigger vi på fejlkilder, så er der sådan en del forskellige. En af dem det er, at spektrofometret det er ligesom inddelt i 828 kanaler. Men i og med, at i spektret for et synligt lys går fra 400 nanometer til 700 nanometer, så skal der altså dækkes, 300 nanometer. Men i og med, at det er opdelt i 128 kanaler, så i stedet for at have den eksakte bølgelængde, så vil der altså være et interval på cirka 2,3. Så det er i hvert fald afvigelse i, når vi aflæser bølgelængden. En anden ting, det er, hvis vi har vores intensitet her, så aflæser vi jo på midten, der hvor intensiteten er størst. Men det kan være, at fotonen kun har fået så lidt energi, at dens bølgelængde måske ligger her. Men det kan man ikke vide, så derfor kan det også være en usikkerhed. En anden usikkerhed, som er meget, meget væsentlig, måske den vigtigste af dem alle sammen, det er at vi den antagelse med, at jeg skriver lige op, som jeg har sagt, at energitabet det er en konstant, som er det samme for alle dioder. Ved at beregne energitabet for samtlige af dioderne, fandt vi altså ud af, at energitabet for den grønne er markant større end for de andre. Ja, og vi kom så frem til, at vi fik bestemt Planck-konstant til at være 7,56 gange 10 minus 34 joule gange sekund, og tabelværdien for Planck-konstant er faktisk 6,63 gange 10 i minus 34 joule per sekund afrundet. Og det giver så en afvigelse på 14,5%. 0,5%. Ja. Og det man så kunne gøre bedre ved det her forsøg, det er, at man kunne få noget bedre måleudstyr for. Der er jo en vis måleusikkerhed ved alle udstyr, så ja, bedre udstyr. Og vi ved også, at jo højere tællertal man har, jo mindre usikkerhed vil det give, og jo bedre forsøgsresultater vil man få. Så derfor så vil det være en god idé at få opsamlet flere data på der. Ja. Og videre til perspektiveringen. Vi har arbejdet med projektet og projekt Lys, hvor vi også havde fokus på dioder og hvordan de fungerede, så det hænger også meget godt sammen med den teori, vi havde med dioderne. Og der så har vi også noget med atomsporemodel, der vi i teoridelen, som fortalte så, når elektronerne går fra ledningsbånd til valensbånd, så vil de afgive en energi, så der vil blive udsendt som en foton. Og igen, ved vores atommodel, så vil de her elektroner gå fra et højere energitilstand til en lavere energitilstand, hvilket vil give en mindre energi, og den energi, den vil så også blive udsendt som fotoner. Ja, og man kan også perspektivere til emissionsspektre, og de udsendte fotoner vil så blive fanget af et emissionsspektrum, hvor man kan måle bølgelængden af de udsendte fotoner. Og man kan også bruge emissionsspektre til at måle himmellegemernes, altså stjernernes, de grundstoffer, de består af, så ja, det er også en yderligere ting, man kan perspektivere til. Og ja, det var det.